Vinderen af arkitektkonkurrencen om Amager Forbrændings nye affaldsbehandlingscenter er fundet. Det blev det verdensberømte arkitektfirma Bjarke Ingels Group, der står bag de kendte bygninger 8-tallet og VM-husene, som vandt arkitektkonkurrencen. Rygtet lød ellers, at Bjarke Ingels ikke ville tegne flere bygninger til Danmark, men er kommet op med et forslag, som dommerne fandt helt unikt. Grundideen er her at sige, at med den her størrelse af skorsten, så laver vi en stor skibakke, som starter ved skorstenens udmunding, og så folder man taget ned, og man folder det så ned til den side, som er ned mod Margretheholm. Bygningen er en skulpturel bakke, der arbejder sammen med de grønne områder, der vil omgive affaldsbehandlingscentret. Forslaget er enkelt og alsidigt. Det appellerer til sin omverden. Det nye affaldsbehandlingscenter bliver så CO2-neutralt, at området omkring Amager Forbrænding kan åbnes for københavnerne.